God morgen, eller formiddag, hvad siger man her? Klokken... Det vil være ja, det er formiddag. Ja, det vil være 1 minut i 10 her. Mike og jeg, vi glæder os til at vise lidt omkring Synergy og Ratios. Vi vil bare lige sikre os, at der er lyd igennem, så jeg har min chat hernede foran mig, det er derfor, jeg lige sidder og kigger lidt ned. Så hvis der er nogen, der lige kan bekræfte, at der er lyd igennem, vil det være super fedt. Der burde være en chat, I kan skrive i, og I bare kan... Cecilie siger, der er lyd. Det var dejligt. Og I kan sikkert også se os, så der burde være styr på det. Fedt. Der er lyd. Det var dejligt. Fin lyd. Perfekt. Jamen, nu er vi jo også lige startet her 1 minut i, for at alle kan nå at komme med. Og så vil vi egentlig bare... lige træde lidt vandet, eller hvad siger man her? Ja, det er vel det, vi gør inden vi går helt i gang. Vi kan se, der har været en stor tilmelding til webinaret her, og der bliver ved med at komme folk på, så det er bare dejligt. Men ellers så tænker jeg lige, at jeg vil prøve at dele noget skærm her, så vi også sikrer os, at det virker. Vi vil gerne have en hel skærm op her. Vi vil gerne have... den her skærm her vil vi gerne op. Sådan der. Så må I også gerne lige bekræfte, at I kan se den skærm, så vi sikrer os, at det hele det kører. Der skulle gerne stå Synergy og Ratios, og det gør I, kan I se. Det var dejligt. Fedt. Jeg tænker egentlig, at vi lige laver noget fuld skærm her, så det ser lidt ud på den her måde her. Nu tror jeg, at det spiller. Jeg skynder mig at sige, at vi undervejs så slukker vi simpelthen lige kameraet, når vi hopper lidt ind i nogle systemer og lige viser lidt om, hvad det er, vi vil vise. Og det er simpelthen for, at I får det bedste overblik, og I kan se det hele. Men Mike og jeg, vi er stadigvæk. Det er helt sikkert. Vi går ikke nogen vegne. Og nu tror jeg også, at klokken den begynder at nærme sig de 1 over 10, så skal vi ikke bare lige så stille hoppe ud i det. Nu har jeg snakket en masse her, Mike, så synes jeg, at du lige kan få lov til at sige lidt, hvem du er. Ja, tak Peter. Jamen, jeg er jo kommet i fint selskab i dag ude hos Synergy her i Hørsholm, og mit navn er Mike, og jeg er co-founder af det, vi kalder Ratios APS. Og vi har været så heldige at få lov til at have et super stærkt samarbejde med Synergy, hvilket jo også er årsagen til, at vi sidder her i dag og kan præsentere en super fed lettere banebrydende integration med vores gode partner her. Ja, jamen det kunne jeg ikke have sagt bedre. Det var dejligt, du siger det på den måde. Vi har en agenda foran os her, hvor vi er godt i gang med punkt nummer 1. Så kommer vi til at snakke om lidt udfordringer i branchen, og hvad delen af det, jamen det er nogle af de ting, vi hører jer derude, specielt i revisor-bogholderbranchen, lønadministrationsbranchen, sige, at der er nogle ting, vi måske kan løse, eller i hvert fald være bedre til at optimere på. Så det vil vi prøve at snakke lidt ind i. Så vil Mike prøve at give lidt en gennemgang af, hvad er det egentlig, I har bygget, og hvorfor hjælper det revisorerne og bogholderne til at blive bedre i deres hverdag. Så kommer jeg lidt ind på vores system, og hvad det egentlig er, vi tilbyder sammen med Ratios, og også, kan man sige, alene, og begge systemer kan stå alene, også vigtigt at understrege, men med de 2 systemer sammen, så ser vi bare en vildt fed synergi. Og den vil vi prøve at belyse lidt i dag, og komme ind på. Så er det selvfølgelig også vigtigt lige at få en god afrunding, og få talt om, hvad er det, vi har været igennem. Der har vi også en lille konkurrence om de her 2x2 billetter til digitaliseringsdagen den 19. September, og det håber vi selvfølgelig, at alle jer, der deltager, egentlig har lyst til at deltage i også, fordi der får man virkelig indblik i, hvad sker der i den her branche her, og hvad er det for nogle ting, der rører sig, og der kommer både kollegaer og venner, skulle jeg til at sige, for det her. Super mange fede løsninger. Ja. Og så vil vi egentlig bare efterfølgende der sige tak for i dag. Vi har muligheder, og der er en, der lige retter mig ude i chatten her. Det er den 18. september, den her digitalen falder, så det er også der billetterne, de er til, de er ikke til den 19. Så det var meget godt, at der lige kunne blive rettet ind der. Men ellers så tror jeg, at vi lige hopper videre til intro her, som er til Synergy. Jeg kan se på
deltagerlisten er mange af jer herude, I kender os godt, så jeg vil ikke bruge alt for meget tid på hvad kan man sige, Synergy og virksomheden, men mere, hvad er det for nogle systemer, og hvad er det for nogle opgaver og problemer, vi prøver at løse derude. Og det vi ligesom har fokuseret rigtig meget på, det er det her med at få optimaliseret, digitaliseret og effektiviseret mange af de arbejdsgange og det arbejde, I gør, revisorer og bogholdere derude. Og vores systemer ser I herovre til højre. Jamen meget af det, vi kommer ind på i dag, det er numbers, expense og payroll. Og hvad kan man sige, mange af de ting har Ratios lavet integrationer til, hvilket gør, at systemerne lige pludselig begynder at snakke sammen på en helt anden måde. Vi prøver at give noget overblik, så I kan få et godt overblik over jeres kunder. Hvor langt er vi nået? Hvad skal vi bruge? Hvad skal vi gøre? Hvad er åbent? Hvad er lukket? Og så videre. Og det arbejder vi hele tiden på, fordi der får vi masse feedback fra jer. End-to-end flow og medarbejdere i fokus, det er egentlig, de går meget godt hånd i hånd. Det er, at vi godt kunne tænke os, at medarbejderne simpelthen er med til at levere noget data ind i systemerne, og det er dem, der skal være med til, at I får bilagene til tiden, I får, hvis der er nogen, der har brugt et kreditkort, I får det data ind lynhurtigt og så videre. Det er nogle af de ting, jeg vil komme lidt ind på her i løbet af i dag. Og så selvfølgelig den nederste, ellers så kunne vi ikke sidde her. Hvis vi ikke har nogen åbne API'er eller lignende, jamen så kunne Ratio simpelthen ikke snakke med os. Så det er selvfølgelig en af de helt store ting, vi også fokuserer rigtig meget på. Jeg hopper videre til mig. Tak. For revisor, bogholder, lønkontor, hvad man nu sidder med inden for den her branche, jamen, så handler det i allerhøjeste grad om at være i kontrol. Og hvordan kommer man i kontrol? Jamen det gør man ved at have et system, der understøtter ens daglige processer. Vi har set gennem de sidste 10-20 år, der er super meget fart på softwarebranchen. Er man håndværker, kan du vælge mellem 100 forskellige systemer. Er advokat, har du også en håndfuld systemer. Men er du revisor, så er det utroligt begrænset, hvad der findes af systemer derude, som egentlig specialiserer sig i den her branche. Så det har handlet i lang tid om for revisorer at finde et system, som de kan tilpasse så godt som muligt for at nå hen til deres mål. Men nu giver vi også muligheden for at tilbyde et skræddersyet værktøj til den her branche. Så vi har valgt at placere os som inde i midten af den her illustration, I ser på venstre side, og så har vi en masse gode samarbejdspartnere, som ligger ude omkring. Så det er ikke fordi, I skal gå ud og opsige dem alle sammen. Måske nogen. Men i hvert fald så er vi jo fuldstændig indforstået med, at man har en systemportefølje, og så er det vores vigtigste opgave som system, der placerer sig herinde i midten, at understøtte de andre systemer, som I sidder med i dagligdagen. Så for mig i dag, jamen, der handler det i højeste grad om at vise, at I kan flytte en hel masse fede processer ind hos os. I kan arbejde med jeres eksisterende systemer inde hos os, og hvordan vi så også fordeler dataen ud i jeres andre systemer, så I bliver mere effektive, I forholder jer og er compliant på alle jeres kunder, og så får I det her struktur og overblik, så I er i kontrol altid. Og jeg har et spørgsmål her, Mike. Hvordan kan det være, at du ved noget om det her? Hvad er din baggrund for det her? Jeg har selv siddet som revisor gennem 10 år på et helt almindeligt revisionskontor med 50 ansatte, og jamen, der er jo nogle frustrationer, der løber gennem en, når man sidder som medarbejder og skal arbejde i 8 forskellige systemer i løbet af en dag. Og det er ikke fordi den virksomhed var dårlig eller noget som helst, det var simpelthen bare præmissen på den tid, og er det stadig for rigtig mange revisionshus derude. Excel bliver jo brugt i stor stil til alt muligt, som nu siger jeg, at det ikke er beregnet til, det er det måske, men som kunne gøres mere effektivt. Så det er simpelthen egne erfaringer, kan man sige, fra mig og mine kollegaer i Ratios, at det her det bygger på. Fedt, cool. Vi hopper straks videre til det, som jeg håber, at mange af jer også ligesom er hoppet med på vognen for at høre lidt omkring, og det er jo de her udfordringer i branchen, de her hvad kan man sige, ting, som der kan nære en revisor bogholder om, har vi egentlig styr på det her? Det har vi med stor sandsynlighed, at vi hjælper vores kunder, men kan vi optimere på noget her? Altså, og hvordan kan man gøre det? Altså, hvad er dine tanker og holdning til det? Jamen lige præcis. Det er ofte så, når vi går ind til møder, jamen så har revisoren en holdning til, at vi har jo egentlig styr på det, så er det her bare et fordyrende mellemled, og det er jo en forståelig tanke at have egentlig. Så vi har valgt at kalde det her slide for defragmenteret systemlandskab, og
Og det skal forstås på den måde, at man sidder med ekstremt mange manuelle processer. Jamen bare det, når man får en ny kunde ind. Prøv selv, hvor mange manuelle processer man egentlig kan komme frem til i sin virksomhed. Uanset hvor meget man prøver at gøre op med det, jamen så er der måske allerede der 2, 3, 4 forskellige systemer. Bare det at oprette en debitor og få lavet en KYC og få lavet en onboarding og alle de her ting, jamen det ligger bare defragmenteret i alle mulige systemer. Der er ikke noget, der samler den data et sted og giver det overblik, man ligesom har brug for. Så jeg tror, keyword her, jamen det er, hvordan kan vi skære ned på alle de her manuelle processer, og det er også en del af punkt 2, jamen de her meget forøgede compliance-krav, som offentligheden bliver ved med at lægge over på revisor, som ovenikøbet måske også er svært at tage penge for ud mod kunderne, jamen hvordan håndterer vi dem mere optimalt, så vi ikke skal bruge lige så meget tid på det måske. Og bare til mig, som der ikke er så meget inde i det, jamen er det, altså når du siger KYC, det er hvidvaskning, altså man sikrer sig, at kunderne er en rigtig bæk, så ikke bare nogen, der snyder, og hvad gør I der? Ja, præcis. Altså, jeg er jo slet ikke KYC-ekspert eller anti-hvidvask-ekspert overhovedet, men vi ved jo, at der eksisterer nogle systemer derude i dag, som hjælper revisorerne med at overholde den her lovgivning. Og dem integrerer vi jo også op imod. Så det er jo at give det overblik, uden at man skal ind i sin KYC-platform hele tiden, fordi det er ikke der, man gider at bruge sin tid. Så der, hvor man tidsregistrerer alligevel og fakturerer osv., hvorfor ikke have sin status derinde? Hvorfor ikke kunne arbejde ud fra det system? Så. Smart. Og det bringer os jo lidt videre til det her defragmenterede systemlandskab, fordi vi oplever også hos Synergy, at mange af vores kollegaer, eller hvad kan man sige, venner ude i markedet, jamen hvis man skal begynde at bruge et system, så ligesom du siger, I samler mange systemer hos jer, så prøver vi også at gøre det i Synergy. Så vi har vores økonomisystem, vi har vores lønsystem, vi har vores expense-modul, du kan lave betalinger herindefra, og mange af de her ting, det er simpelthen noget, som hvis man får det i en og samlet pakke, jamen så får man lige pludselig et sted, man ringer hen, et sted, man finder ud af, det er her, vi gør det fra. Og hvis man så samtidig har integration til Ratios for eksempel, jamen så kan man begynde lige pludselig at meget snart rykke sin tidsregistrerings posteringer fra ens ressourcemodul over til vores lønsystem. Man kan rykke salgsfakturer og så videre. Så der er lige pludselig nogle ting, der sætter systemerne sammen og gør det noget sjovere at håndtere det her, frem for at man sidder manuelt og skal fakturere, eller hvad man nu skal gøre. Og du var lidt inde på det før med det her med usammenhængende data, altså mellem systemerne. Altså, kan vi ikke få nogle statuser fra det ene eller det andet? Kan man ikke suge noget ned, man kan bruge? Jo, det er jo lige præcis det, vi forsøger at gøre, fordi dataen et eller andet sted, jamen, den eksisterer jo enten gennem en autorisation, man har på sine kunder inde hos Skat, eller et regnskab, der ligger hos Erhvervsstyrelsen, eller en adresse, der bliver opdateret i CVR-registret. Jeg ved ikke, hvor mange revisorer vi er ude hos, som oplever, at de sidder i statusperioden, og så får de sendt en faktura til en kunde med en forkert adresse. Den vil kunden gerne have rettet, men det gider man jo ikke bruge tid på i sin status. Så bare noget så simpelt som det, men også, at man kan se, om ens moms er indberettet hos Skat, i stedet for at man skal logge ind via sin autorisation og tjekke 100 kunder igennem. Jamen, hvorfor skal det ikke også være nemt? Revisor har jo adgangen, så den del, den prøver vi også at suge til os, og så prøver vi jo blandt andet gennem Synergy og spille det her centraliserede data ud, så vi vedligeholder den data et sted og i alle systemer i allerhøjeste grad. Fedt. Jamen det er jo det er super relevant det her. Ja, vil du tage det næste punkt, også manglende centralisering? Hvad tænker du der? Ja, manglende centralisering er jo i allerhøjeste grad den her data. Altså når der er noget, der skal ind i CVR-registret, det kan jo være, at kunden ændrer noget i CVR-registret, for eksempel noget så simpelt som det. Der er revisor ikke altid den første, der får besked om det. Det finder kunden måske ikke relevant, eller tænker, at det får revisor automatisk besked om. Jamen, det er fint nok. Den adresse, den skal opdateres dels hos os. Det sørger vi for. Den skal også opdateres over i Synergy Numbers. Den skal måske også opdateres i et tredje system, vi sidder med. Så hvorfor ikke prøve at centralisere den her data og opdatere den i alle systemer. Så det er det, vi forsøger at gøre med centralisering af data. Cool. Og så til den sidste, det er jo egentlig dit punkt, Peter, men det er jo noget, vi hører altid, når vi er ude hos vores kunder, så sidder de med en anden løsning og siger, så skal vi ud og have den her tilkobling, og så skal vi have den her tilkobling og den her tilkobling. Og vi er jo ikke eksperter i økonomisystemer, men hvad er det, der er så unikt fedt, at altså, i jeres løsning får man det hele samlet, eller er det alligevel de her apps, man skal ud og tilkøbe for at koble på, som ikke
Vores løsning er koblet sammen. Så vores lønsystem er direkte integreret til økonomisystemet. Vores expense-modul ligger inde i vores økonomisystem. Betalingerne sker inde i vores økonomisystem, så det er ikke de her eksterne lønsystemer, eksterne systemer til at håndtere flows i, hvis man har en billet, der kommer ind, så skal det via den, og så lander det i en kasseklæde osv. Altså alt sammen ligger inde i vores system. Og det er det, vi oplever, giver et helt andet flow. Man skal ikke logge ind flere steder, man skal ikke huske at slette sine kollegaer i de andre systemer, og det ene og det andet. Så der er mange af de ting, som vi ser som en super stærkt for revisoren og bogholderen i det her simpelthen. Og så er der også det andet aspekt i det, at hvis man lige pludselig sidder med en kunde, der har behov for en webshop, eller et kasseapparat, eller hvad ved jeg, noget til sit lønsystem, HR-modul, jamen så er det jo ude hos slutkunden nogle integrationer, vi også tilbyder. Og det er jo så ikke så meget det, vi snakker om i dag, men det er bare vigtigt at understrege, at det er en stor del af det, revisoren og bogholderen sidder med, hører vi, at man skal jo nærmest også være digitaliseringsekspert i alle mulige andre systemer, man rører en brøkdel af sin tid på. Og det er også derfor, vi mener, at der kan vi faktisk også bidrage med noget god sparring og forhåbentlig nogle kloge ord, hvis der er nogen, der ringer til os og spørger om det. Så det er egentlig det. Nu skal vi jo holde os til tidsplanen, for at vi når det hele igennem. Man kan godt stille nogle spørgsmål, men jeg skal også skynde mig at sige, vi kan ikke nå at svare på det hele, så hvis der er noget, I brænder inde med, så står der nogle mails til os på nogle slidesene her i starten, men også til sidst. Og hvis det er noget, der lige er i forlængelse, så vil vi gerne lige tage det med, men ellers så prøver vi at holde os lidt stringent til at nå de her 45 minutter, så vi ikke spilder nogens tid. Nu skal vi hoppe ind i ratios, og det er egentlig her, jeg lige slukker, kameraet, så I får det fedeste view. Så nu lader jeg musen gå over til dig, Mike, og så take it away, eller hvad siger man? Ja, det er super, og jeg skal skynde mig at sige på forhånd, at jeg er ikke Mac-ekspert, men det er det, jeg sidder med her hos Peter, så I må lige bære over med mig, hvis det ikke går så hurtigt her. Men det I ser på skærmen nu, jamen det er ratios, og vi når simpelthen ikke igennem det hele, det er der ikke nok tid til, men vi skal igennem de vigtigste ting og det, der står i agendaen i dag. Så der, hvor jeg vil starte, jamen det er nede i det modul, vi kalder leads. Og det er ikke for at være fancy eller salgsorienteret, at vi har det her modul. En ting er, at man kan putte alle sine måske kommende kunder herned, have noget status på det, noget kontraktsum osv., indhente en masse oplysninger fra CVR-registeret. Men den egentlige årsag til, at vi gør det her, det er primært på grund af den fan, vi har herovre, som hedder onboarding. Og onboarding-fanen, jamen den går ind og giver mulighed for, at man direkte via ratios kan oprette sine kunder over i sin KYC-platform. Her understøtter vi Peneo KYC og Visma Kreditro. Og når man har oprettet sin sag, jamen, så vil man få en masse statuspunkter herover, som systemet ligger og tracker på helt automatisk. Så når man kan se alle sine processer i forhold til en onboarding, de ligesom er udført, og den her proces kan man skræddersy fuldstændig som man vil, så hvis der ligger flere punkter, man ønsker at gå igennem, kan man selvfølgelig det. Men her er det vigtigste selvfølgelig, at når alle punkter ligesom er i grøn og færdige, det kan systemet selv tracke, jamen så får man mulighed for at konvertere det her lead til en kunde. Og af hensyn til antivirusvask, så er det jo først der, at vi begynder at kunne tidsregistrere. Det er der, vi har oprettet sine sagsprojekter og åbnet op for alle medarbejdere, som kan arbejde med den her kunde. Noget andet, der er meget relevant, jamen det her i forhold til ejerforhold, jamen der kan man ikke længere gå ind og se på de reelle ejere inde i CVR-registeret. Men hvis man har det rette formål, jamen så har vi stadig åbent for via vores LazoX-integration, at man kan opslå reelle legale ejere, men også relationer til andre selskaber. Og der kan man så begynde at bygge sine koncernrelationer, hvis man synes, det er en del af ens proces. Men hvis vi så konverterer det her lead til en kunde, så sker der det helt fantastiske, at den her kunde bliver oprettet over i Synergy Numbers også. Så det vil sige, at den bliver gjort klar som debitor. Den bliver opsat med de standardindstillinger, man nu har. Det vil sige betalingsbetingelser og fakturalayout og alle de her ting. Jamen, det bliver helt automatisk oprettet på kunden over i Synergy Numbers. Og den bliver også oprettet inde hos os her i det, vi kalder kundemodulet.
Så når vi bevæger os ind i kundemodulet, jamen så vil vi se, at vi har stadig styr på vores KYC-status. Vi skal jo ikke hos os ud og udføre de her statuser, så vi beklager lige de røde, men de vil jo selvfølgelig være grønne, hvis alt er OK, og det lignende kan man også se, sådan noget, man skal ind og forholde sig til. Og en anden kommentar, jeg vil knytte til det her kundemodul, det er jo vores andre tredjepartsintegrationer til sådan noget som Revibot. Der kan vi mulighed for, at man kan få en forvis kundens skattekonto, hvis den er negativ, super service lige at informere kunden. Ligesådan gider man ikke sidde i sin statusperiode og skulle tænke over, om ens autorisation udløber. Den kan vi også slå op, og så har man mulighed for at rette det. Ellers hvis vi hopper ind på kunderne, jamen, så har man jo selvfølgelig igen en lang række ting, man kan gå ind og forholde sig til. Og her er noget af det vigtige jo, at det kræver, at alle ens medarbejdere har adgang til ens økonomisystem herunder Zenity Numbers. De kan simpelthen inden fra Ratios selvfølgelig sætte kunden op med de parametre, som I ønsker skal være tilgængelige. Det her er sådan et helt standard layout på, at der er noget faktura-layout, man kan rette i nogle betalsbetingelser og faktura-e-mail. Der kunne også være flere variable, som var interessante at gå ind og rette i her. Så det er der selvfølgelig tilgængeligt hos os, så man ikke skal sidde og rette flere steder. Hvis vi hopper videre, så er vores tredjepartsintegrationer også en del af vores planlægning. Så vores planlægningsmodul er lavet skabelonbaseret, og det betyder, at når man går ind i sine opgavelister, i sine statuslister og så fremdeles, vi kan lige tage et år, der er udført her, jamen så vil man herover under de forskellige poster her, kan man mappe op og få nogle statuser på. Jamen, direkte slået op i CVR-registeret, er det her regnskab indberettet? Ja, det er det. Godt, så kan vi sætte vores hak. Og lige så vel med moms og alle mulige andre, jamen her kan vi også højreklikke, og så kan vi se, at der er noget kontrol via Revibot. Vi kan få lagt momskvittering på, så vi har ro og maven omkring det. Og så ved man egentlig, når man når alle sine frister, at via de her tredjepartsintegrationer, jamen der kan man validere, at man har styr på sine frister. Så er der jo også det super fede, at vi er lige på trapperne med integration til Zenity Payroll, og det betyder jo selvfølgelig, at nede i medarbejdermodulet, der har vi en masse medarbejdere, og der kan vi selvfølgelig se status på, at de oprettet og eksisterer over i Zenity Payroll, således at de er klar til, at der kan blive kørt løn og overført oplysninger. Og de her oplysninger, jamen det er jo oplysninger, som strækker sig helt fra at være noget så simpelt som medarbejdernummer, CPR-nummer, oprettelse af medarbejdere i lønsystemet, men det er også det her med overførsel af flexsaldo, af feriesaldi. Jamen det vil vi jo gerne have stemmer mellem systemerne, så medarbejderne kan følge de her saldi inde hos os, men at det selvfølgelig også er reflekteret i lønsystemet, da det er jo i sidste ende måske det, der egentlig tæller. Og vi gider jo også gerne, at når man registrerer sin kørsel på kunderne til fakturering, at det også bliver lagt i lønsystemet til, at medarbejderne får det her løn udbetalt, og man har måske også sin godkendelsesprocedure derovre på sin lønkørsels- eller kørselsproces. Det gælder også udlæg. Jeg har lidt spørgsmål, det vil sige, at der er faktisk ikke nogen manuel håndtering af nogle af de her ting. Altså der er ikke noget, du skal indlæse i payroll, der er ikke noget, du skal oprette eller lignende. Altså det gør jo, som jeg hører det, de her processer ret smooth, fordi jeg snakker med rigtig mange, der siger, vi taster løn manuelt, vi indlæser lønnen via Excel, som vi har fået fra nogle systemer, hvor der måske også kan være tastet manuelt. Altså er det også det, I hører derude? Eller? Ja, det er i allerhøjeste grad det, vi hører. Der sidder jo ofte en administrativ ressource og bruger ekstremt meget tid på at flytte nogle ting mellem systemerne. Og vi ser jo egentlig med den afstemning, vi har med Zenity, at det hele kan jo egentlig flyttes automatisk. Så hvorfor ikke gå ind og lave den her projektstyring og flytte de her data både på medarbejdere og kunder, hvis det er det, der er relevant, så man slipper for de her manuelle import og eksport og Excel-filer frem og tilbage. Så det er en proces, der kan gøre det meget, meget smooth. Fedt. Så er der selvfølgelig også den del, der hedder fakturering. Vi har jo selvfølgelig al tidsregistrering og så videre liggende inde hos os, og det betyder jo, at det er i allerhøjeste grad fordelagtigt også at blande sin faktura inden fra Ratios af. Så herinde der har vi jo selvfølgelig en motor, som går ind og kigger på i gang med en arbejder, forholder sig til, hvad ligger der på forskellige opgaver. Man kan selvfølgelig lave sine fakturaer, og alt kører på varer, som allerede ligger i Zenity. Der er fuld integration og synergi mellem, hvad der ligger i systemerne imellem. Så når man bygger sin faktura inde hos os, jamen så sker der jo egentlig det, at man kan have en godkendelsesprocedure. Så hvis vi lige sætter den her til godkendt,
så vil vi også se, at op under handlinger nu, der får vi simpelthen bare en knap, der hedder, at vi sender den her faktura igennem Synergy Numbers, og når vi gør det heroverfra, så over i Synergy Numbers, siger den faktura er sendt til Synergy, jamen så kan vi gå over i Synergy Numbers og se, at jeg kan lige hjælpe her Peter til at skifte skærm. Så ser vi, at herover i systemet under fakturer, jamen der vil være flyttet en faktura over her på de linjer, som der lå over i ratios. Så den danner fakturen på den rigtige debitor med de rigtige opsætninger over i Synergy Numbers. Og herfra er det jo så egentlig bare at sende det ud til sin kunde. Over i ratios, jamen der har man jo så igen sin processor, så vi kan følge med i, hvad er statusen på den her faktura. Er den betalt? Er den ikke betalt? Er den overforfalden? Skal vi ud og rykke den her kunde og så fremdeles? Så igen, vi har mulighed for manuelt at synkronisere. Der kører også nogle automatiske synkroniseringsjobs, som hele tiden sørger for, at den data, der ligger imellem systemerne, den er ens. Det betyder også, hvis I valgte at ændre den over i Synergy eller et eller andet, så skulle man ikke tilbage, men man kunne simpelthen bare ændre den i et andet system, og så tager vi ændringen med retur. Så det gør man at styre på sin debitor også. Det gør også, at man inden for sit kundemodul simpelthen kan følge med i, jamen, hvad har vi af åbenstående debitorsaldo på vores kunder, som så direkte er taget over fra Synergy Numbers. Yes. Så ligger der jo selvfølgelig en integration, jeg også lige har lyst til at lige gribe fat i, og det er jo selvfølgelig det her med monitorering af ens kunder og vedligeholdelse af data. Så når der bliver ændret registreringer på kunder, jeres kunder i CVR-registeret for eksempel, så går vi ind og monitorerer, at der for eksempel er ændret en adresse, eller der er ændret et telefonnummer, eller den er under tvangsopløsning, eller en eller anden form for ændring. Den monitorerer vi. Vi giver mulighed for, at man kan tvinge den her ændring igennem, og så sørger vi for at opdatere og vedligeholde jeres data både i ratios, men selvfølgelig også inde i Synergy Numbers, så man ikke får sendt ud til en forkert adresse eller andet på de her fakturer, man sender til sine kunder. Yes. Så hvis vi lige skal opsummere... Jeg har lige en hurtig ting, jeg gerne lige høre med mig, om du vil vise. Det er fordi, jeg er også tit blevet forespurgt sådan, jamen vi sidder 5 bogholdere og revisorer i en lille bæks eller en større bæks, hvis man er mange. Jamen, det her ressourceoverblik, I har, det er blevet faktisk spurgt nogle gange til, og det har vi jo ikke i vores økonomisystem. Det har vi heller ikke i vores lønsystem. Altså, hvordan virker det? Fordi det bliver vi tit spurgt om, og det er også noget af det, vi ligesom har haft en god dialog omkring. Så sætter vi nogen over til jer, og så snakker lidt med jer omkring det. Altså... Ja, super fedt, Peter. Det er rigtigt. Jeg tror, et af de helt store salgsparametre så også, det er jo vores ressourceoverblik. Jeg tror ikke, du finder det i andre systemer så intuitivt, i hvert fald hvis det er målrettet revisorer. Og det er jo, at der ligger ekstremt mange forskellige opgaver, moms og regnskaber og hjælp en kollega og alle mulige forskellige ting. Og det samler vi i et ressourceoverblik, hvor man enten på dagsniveau, eller ugeniveau eller månedsniveau kan få et overblik over, hvordan ser min tid ud. Så helt konkret, der er det mig, jeg ser for her. Der kan jeg jo se tirsdag den 2. september, der har jeg simpelthen et problem med at nå mine timer, eller jeg har for meget arbejde i forhold til at være på arbejde. Så enten så ved jeg, at jeg skal arbejde over for at nå det, eller også så kan jeg se dagen efter, der har jeg simpelthen tid. Så jeg tager simpelthen bare den her opgave, den kan godt vente, flytte over til dagen efter, og så kan jeg se, at min ressourceallokering, den går op. Og det er jo fedt, at medarbejderne kan blive involveret i det her. Det er i hvert fald det, vi hører derude. Det er også fedt for partnerne, de så kan sidde og kigge på tværs af medarbejdere og sige, jeg hjælper dig lige med at finde medarbejdere, og så har tid til det. Men så kan de gå ind og slå op, og så kan de begynde at flytte de her opgaver rundt mellem diverse medarbejdere. Alt er drag and drop, til og fra, alt kan dobbeltklikkes, der kan oprettes hurtigt nye opgaver, ændres tid, status og så fremdeles. Så altså, det er noget, vi hører er rigtig efterspurgt derude. Yes. Hvis jeg lige skal prøve at sådan opsummere på, hvad vi har været igennem, og hvad det er, vi håndterer, så tror jeg, at det vigtigste ting, det er det her omkring debitoroprettelsen i Synergy Numbers. Du skal ikke ind i Synergy Numbers og oprette den her debitor og tilsikre, at dataen er ens. Det bliver håndteret automatisk. Hvis man har kunder, der udgår eller ophører, jamen så kan vi også arkivere dem over i Synergy Numbers, og også hos os. Vi kan også starte en timer, så man arkiverer det her materiale i 5 år fra den dato, kunden udgår.
Vi synkroniserer fakturer, debitsaldo, status på de enkelte fakturer mellem systemerne, således at vi sikrer os, at medarbejdere også har det billede, der ligger inde i økonomisystemet, hvis det er nødvendigt. Så ligger der noget, vi ikke har været inde på endnu, men der er mulighed for at regulere alt fra igangværende arbejder til ferie, fridage, flexsaldo osv. mellem Synergy Numbers, Synergy Payroll. Og det sikrer jo, at når man vil regulere sin igangværende arbejder, jamen så behøver du ikke gå ind og lave finansjusteringerne. Vi kan ramme de rigtige konti og for eksempel regulere det dagligt eller ugentligt eller en gang om måneden, eller hvad man nu har brug for her. Kørsel, udlæg, ferieafholdelse, alt det, man ligger og trækker store Excel-ark på, jamen det skulle gerne blive nemt, og derfor så skal det selvfølgelig også forsvinde over i Synergy Payroll automatisk og blive håndteret der. Og så det her med automatisk oprettelse af medarbejdere, det er jo også en administrativ manuel proces i mange virksomheder. Hvorfor ikke bare skyde den over og få dem oprettet, når man alligevel har informationen indtastet i et system. Og så tillader mig lige at tage et spørgsmål. Cecilia har spurgt, at man kan være flere medarbejdere på samme opgave. Det kan man sagtens. Du kan være 100 medarbejdere på en opgave, hvis det var det krævede. Man kan også lægge tiden på forskellige medarbejdere i forskellige perioder og så fremdeles. Der er også et flow, det vil sige, at man kan sige, at den her medarbejder skal starte, så skal den gå over til den næste, og så skal den slutte hos den tredje for eksempel. Så det er selvfølgelig processer, vi understøtter, og der ligger et meget mere avanceret opgavestyringsmodul, end det vi har set nu her. Super fedt. Tak for det, Mike, og nogle gode synergier til det. Jeg vil hoppe over og vise lidt omkring Synergy, så nu vil jeg lige prøve at vise helt kort, hvad er det egentlig Synergy Numbers, eller hvad kan man sige, den her full financial suite, vi tilbyder her i Synergy kan. Så hvis jeg hopper herop, så kan jeg lige prøve at starte på dashboardet, hvor her vi plejer at starte. Vores menuer herude er der måske nogen, der kender, for nogen kender os fra vores lønsystem. Det ligger her og ligger, men så er der en masse nye bokse hernede af, som nogle af jer er blevet bekendt med. Under organisationen, det er faktisk der, hvor at vores system begynder at snakke sammen. Så det er her, at medarbejderne, som er oprettet, jamen de kommer enten fra løn. Du kan også oprette en medarbejder her, så synkroniserer den så over til løn. Vi har lidt af ratios gjort det rigtig, nemt at håndtere med lidt som I kender fra Excel, med kolonner, hvor man kan sortere på. Så hvis jeg ikke har lyst til at se mine inaktive medarbejdere, eller kun mine aktive og mine afventer, jamen så er det dem, jeg gerne vil, og så sorterer den på det. Jeg kan tænde for expense her, jeg kan slukke for expense, og det vil ligesom sige, at vores organisation binder ligesom systemet sammen med både, løn, vores økonomisystem, vores expense-modul, og faktisk også vores betalingsmodul. Fordi hvis man har en medarbejder, der har lavet et medarbejderudlæg, Søren her, som vi har fundet ud af, nu skal han simpelthen til at have betalt det her medarbejderudlæg, jamen så kan vi faktisk afregne herfra. Og når vi afregner, så kan vi smide det over til lønsystemet. Vi har ikke en direkte bankintegration på min demo her, men der vil jeg kunne klikke her, og det er derfor, der er en drop-down, så vil der være bank nedenunder, og så kan jeg sende det her medarbejderudlæg direkte til banken. Har Søren lagt ud for et flybillet, er det ret rart, at han får den ud af vagten hurtigt og får betalt det, fordi det er måske 2.000 kroner, det gider han ikke at vente til lønnen omkring. Så her har vi også noget, hvor vi ligesom ser, der kan man ligesom hjælpe sine medarbejdere til at få et federe simpelthen arbejdsgang i at indlevere bilag. Og det skal siges, det kommer vi ikke igennem i dag, men vi har et expense-modul, som kører på en mobilapp og på computeren, så medarbejderne derfra kan indlevere de her bilag. Og det er noget af det, vi ser har en rigtig stærk, har et rigtig stærkt position i markedet, at man får sammensat systemerne herfra. Løn ved at hoppe let og elegant henover, det er jo ligesom der Synergy startede med at lave et lønsystem. Men Jakob Wand, der stiftede Economic, har haft en tanke hele tiden om, at vi skal simpelthen også have et økonomisystem, der understøtter det hele. Så løn er der jo i øjeblikket en 7-8.000 kunder på med rigtig mange medarbejdere, så det vil jeg ikke komme så meget ind på i dag. Men jeg vil lige prøve at komme hen i salg, der hvor at Mike han jo spytter data over til os på. Og her har jeg for eksempel liggende en masse klædefakturer. Jeg kan også se mine bogførte fakturer her. Vi har nogle forskellige visninger, som kan gøre det nemt for jer, og jamen, skal jeg lige se mine betalte fakturer, så ser den på det. Og det er jo også de ting, som ratios hiver over til deres system.
Og herfra, jamen, der er der simpelthen mulighed for, at når kunderne også oprettes og betaler deres faktura, jamen så inde på en kunde, for eksempel Hans Hansen her har jeg, der kan jeg rulle ned på ham og så se, at vi har gemt hans bankoplysninger. Og det vil sige, at det gør det også meget nemmere for os at udligne på de her kunder, sådan til at det ikke er noget, der er en, der skal sidde manuelt og håndtere. Hvis pengene kommer fra den bankkonto, så ved vi, det er Hans Hansen, der betaler, og det gør det nemt for os at udligne det her. Der er selvfølgelig fakturer, som er inde på med bogførte og klade. Der var de produkter, som Mike også var inde på omkring, hvad har man af produkter. Det vil jeg heller ikke gå så meget i dybden med, men prøv at komme ind på nogle af de steder, hvor vi ligesom kan gøre noget anderledes for jer som virksomhed. Nu hopper jeg ind i udgifter, hvor den snød mig lige der og hæver mig ud. Vi hopper lige over i udgifter her igen. Og her har jeg så liggende en masse udgifter, som kan være både kortudgifter, fakturer, det kan være medarbejderudlæg osv. Og så har jeg faktisk valgt at sortere på en måde, hvorpå jeg kan se, hvor mange af dem her er åbne, hvor mange er indsendt, hvor mange er godkendt, har vi nogle afvist, og er der nogen, der er bogført. Og det kan jeg igen styre via de her visninger herover. Jeg kunne også prøve at sortere på type og vise her, at der har jeg så simpelthen mine kortudgifter liggende. Hvis den lige kommer med mig her, mine kortudgifter, mine medarbejderudlæg og mine fakturer. Og på den måde kan I også sætte nogle flows op i forhold til, hvad er det, jeg skal have ud af vagten lige nu. Når jeg skal til at lave løn, så er det måske meget godt, at I får sorteret og smidt mine medarbejderudlæg og bogført dem og sikre, at vi har bilagene på dem. Fordi det vil mine medarbejdere nok gerne have ud her med det samme. Så er der nogen, der måske har ansvaret for leverandørfakturer, jamen så kan man køre hele det flow derfra og kun sortere dem. Jeg nævnte jo, at vores system det er jo både et system til økonomi, til expense, som jeg egentlig har vist jer lidt omkring nu her. Det er også betalinger, og så er det lønnen. Og det vil sige, at du har også en ubetalt faktura herfra. Det vil sige, at her har jeg alle mine ubetalte fakturer. Dem kunne jeg logge ind i min bank og betale, men jeg kunne også sætte dem i gang her og betale dem herindefra. Og det betyder, så begynder jeg at lægge dem over i igangværende eller igangsatte betalinger. Og det vil sige, så kan jeg lynhurtigt faktisk få min leverandørfakturer ud af mit system også, og udligne dem med det samme, fordi jeg har puttet dem over til betaling. Hvordan er det, Peter, i forhold til, det kan være, du kommer til det, men os som virksomhed, vi har jo hver måned stort set de samme udgifter. Ja. Er der en eller anden måde, hvorpå man kan opsætte et eller andet, så man slipper for den her manuelle håndtering? Ja, det kan du tro, og godt spørgsmål, Mike. Altså, inde på vores leverandører kan man sætte rigtig meget automatisering op. For eksempel Fastbeat, som er en leverandør, eller en leverandør på vores internet for eksempel. Jamen, lige så snart du får den leverandørfaktura, kan du sige, den vil jeg gerne have oprettet med det samme fra min indbakke. Den måske Fastbeat sender den bare til vores fakturamail. Så bliver den allerede derfra oprettet som faktura, og så kan vi sende den i flow med det samme. Og hvad betyder det? Jamen det er jo det her med, som vi kender fra mange andre optimeringssystemer udenom økonomisystemerne. Jamen lige så snart leverandørfakturen kommer, så vil vi gerne have den til godkendelse hos direktøren eller CFO'en, eller hvem der nu er leverandøransvarlig. Når den så er godkendt, så vil vi også gerne betale den med det samme. Og det kan hele systemet her også, og det er også noget af det, som jeg kort lige kan vise herinde under indstillinger og godkendelsesregler. Altså jeg kan lave de godkendelsesregler, jeg nu synes, der giver mening. Så har jeg en faktura for Fastbeat, så det er altid Stefan, der skal godkende den hos os, fordi han er leverandøransvarlig på vores internet. Det er meget specielt sat op der. Men alle medarbejderudlæg og kortudgifter, der kommer ind fra 0 til 100 kroner, den vil jeg bare gerne have igennem systemet med det samme. Og den behøver jeg egentlig ikke. Det er også sådan lidt et tænkt eksempel, men man kunne måske sætte den til 20 kroner eller et eller andet. 100 kunne være, der kunne slutte noget igennem, man ikke har lyst til. Jamen har man så kortudgifter eller medarbejderudlæg på 100 til 2.000, jamen så har vi lige pludselig der en medarbejderansvarlig. Og det her, vi ser, at alt det her, det er faktisk noget, der har ligget uden på systemerne før. Noget, som man har behov for at have nogle integrationer til eller lignende, og det lægger vi i en og samme vækst. Det samme gør sig gældende med de her betalingskort, som vi suger ind fra banken, så det er jeres betalingskort for jeres bank, vi lægger herind. Så lægger I simpelthen de medarbejdere på, der har fået de her kreditkort, og de kreditkort, de lander så, kreditkortudgifter, de lander her,
med en medarbejder på, dem der er blanke, det er de kort, jeg ikke har puttet medarbejdere på endnu, og så kan vi herover så sige, hov, Stefan, nu må du altså lige til at komme i gang, påminde om kvittering. Når jeg trykker på den, så får Stefan simpelthen en besked på hans mobiltelefon og en mail, og vi kan også følge det her spor i kommunikationen. Så i dag 10:38 har vi bedt Stefan om en kvittering. Og det gør også jeres arbejde ude som bog- eller revisor lige pludselig. Man understøtter, at prøv her, kære kunde, vi har faktisk spurgt dig 40 gange om det her bilag, og derfor har vi ikke nået at kunne lave momsen til tiden. Sat lidt på spidsen, men det er jo også noget af det med, at jamen, I har jo ikke spurgt os og sådan noget. Jo, vi har både sendt en mail og notifikation omkring det her. Og der kan man selvfølgelig lave en sortering her. Jeg har også en her, der hedder afventer bilag, og hvis jeg legede, jeg hopper ned og klikker på den, så kan jeg trykke på dem alle sammen, handling, og så påminde om kvittering. Og så vil jeg sende afsted til alle dem, der afventede bilag, så vil de få en mail og en notifikation på deres telefon, og så vil de simpelthen kunne de blive i gang sat med at sætte de her bilag på. Til sidst, men ikke mindst, så bruger vi så meget data, vi overhovedet kan fra Aya og Mastercard som overhovedet muligt. Og det vil sige, at vi opdeler faktisk vores bank inde i vores system i indgående og udgående betalinger. Jeg kommer ikke til at vise så meget omkring det, men jeg vil rigtig gerne vise jer det, hvis I vil høre lidt mere, men jeg vil bare lige sætte et ord på. Og det vil sige, at indgående betalinger er alt, hvad vi får ind af positive beløb på vores bank. Og udgående betalinger er jo, hvad kan man sige, alt det, der går ud af vores bank. Og her kan vi lave regler. Så det vil sige, hvis der kommer ting ind, som der er en bankkonto på for en kunde, så ved vi med det samme, at det er den kunde, vi med stor sandsynlighed skal udligne på. Udgående betalinger, jamen har du mange betalinger, der kører hver måned, en betalingsservice eller lignende, jamen så har du simpelthen mulighed for os at sige, den her kontobetaling af varme og vand og så videre, den vil jeg gerne have ind i mit system, laver en regel på den. Vi henter også BS, bilaget, der ligger inde i banken, og lægger det på som bilag. Så vi har prøvet at gå så langt, som vi overhovedet kan, for at få de her ting optimeret. Og jeg når ikke at komme igennem det hele, I kan høre, at jeg kan snakke om det her hele dagen. men altså, der er selvfølgelig momsindberetning, hvis man indberetter moms efter i en periode, så laver vi efterangivelser. Vi laver afstemninger til debitorer og kreditorer, hvor vi går ind og henter alt data, vi kan i systemet, for at vise, hvad er op og ned, og at de her ting er korrekte. Og det er jo også nogle af de ting, man reelt vil kunne hive ind i ratios og se på en kunde. Hvor langt er vi? Er der nogle debitorer, der er helt gale, vi skal have styr på den her kunde? Whatever er der nu muligheder for. Jeg kan se, at tiden den flyver afsted, når man har det sjovt. Så vi prøver lige at hoppe lidt videre her. Så hvis vi lige prøver at hoppe i den her igen, og vi lige kommer tilbage til verden her, sådan, så skulle vi gerne være der. Så vil vi egentlig lige prøve at lave sådan en kort afslutning på, hvad er det, vi har været igennem, og måske bare lige rundt dagen af, men der er også nogle meget vigtige ting, vi lige skal få afsluttet her. Jeg skal også lige se, Nina har skrevet til mig, hvem det er, der ligesom er vinder af den her konkurrence her. Så det kan vi måske starte med lige at udnævne, at Jan Andreasen har vundet fra Revision 2, og Camilla Julie Løbner fra Revisorlinjen er den anden vinder. Så I har vundet simpelthen 2 billetter til enten jer selv og en kollega eller en veninde i branchen, hvad I nu har lyst til. Og det vil Mike og jeg egentlig bare lige sige tillykke med. Det er vi da glade for. Og vi håber, I kan komme den, nu skal jeg lige være helt til 18. september. Og så har jeg en anden lille ting, jeg også gerne lige vil sige, det er, at alt det, jeg har vist jer revisor-bogholder inde i systemet nu her, det tilbyder vi til jer gratis. Så hvad kan man sige? Vi tilbyder, at I kan lave jeres løn gratis, lønsedlerne gratis i Synergy. I kan få vores økonomisystem, vores expense-modul, vores betalingsmodul. I kan betale jeres leverandørfakturer eller medarbejderudlæg fra systemet gratis. Og det gør vi, fordi vi mener faktisk, at den her løsning sammen med Ratios gør, at I får en så fed løsning, at I faktisk får en konkurrencefordel ude på den anden side. Det er meget klichéagtigt at sidde og sige, men det mener vi faktisk helt reelt. Og hvis
hvis man ikke, altså når vi tilbyder det på den måde, så er det fordi, vi også tror på det, kan man sige. Absolut. Så har Mike også en lille linje der med nogle ting. Ja, der ligger jo selvfølgelig noget opsætning og oplæring i, hvordan man skal håndtere de her flows og opsætninger og automatisk oprettelse af diverse ting og udligning af gang, man arbejder. Det kan godt være lidt komplekst, så den pris, vi normalt tager for at oplære i brugen mellem de to systemer og for det hele sat op, jamen, den tilbyder vi selvfølgelig gratis som en del af det her webinar, vi har haft i dag. Og lige sådan til Synergy Payroll, jamen, der har vi normalt en lille pris per medarbejder for at sende og modtage den her data osv. Og den tilbyder vi selvfølgelig også gratis som en del af det her webinar i dag. Så kommer I fra deltagerlisten på dagens webinar og henvender jer sig til enten Synergy eller til os, jamen så er vi selvfølgelig behjælpelige med det her uden en mere omkostning for nogen. Ja, altså jeg tror helt ærligt, at vi er 1 minut foran tiden her, så hvis der er et enkelt spørgsmål eller to, som er noget, vi lige kan nå at vende, så må I jo bare lige spørge. Ellers så hopper vi lige til sidste side her, som er vores kontaktoplysninger. Så vi vil egentlig bare sige tak for god ro og orden, hvis man kan sige det sådan. Og hvis der er nogle spørgsmål, jamen så står vores oplysninger her, og så er I velkommen til at række ud til os. Og så håber vi, at lige meget hvad, at vi ser så mange af jer til digitaliseringsdagen. Så jeg starter lige sådan en lille en her for jer, som er en mulighed for at kunne tilmelde sig digitaliseringsdagen. Og det har en pris, ikke for de to, der lige har vundet, men vi tror på, at det faktisk er noget, der giver noget til. Man får lidt idéer om, hvad sker der. Man bliver inspireret på at gøre sine ting anderledes. Man får måske kontakt til nogle nye kollegaer eller et eller andet. Det er jo sådan et sted, branchen mødes, så det er en god idé at lige komme forbi og sige hej. Og Synergy og Ratios står derude, vi står ved siden af hinanden, så vi vil gerne derude vise, hvad det er, vi tilbyder, og hvordan vi arbejder. Absolut. Kom forbi og få en snak med os, eller vores kollegaer. Der er jo super mange fede produkter. Det er ikke kun vores, for at være helt ærlig, men og så er der jo alle de her dance and tell, han har sagt, sessioner, hvor man kan gå ud i forskellige spor og høre lidt nærmere og få lidt mere dybdegående information om de forskellige produkter. Så kom forbi, hvis I har en billet, og har I ikke, så skynd jer at få fat i en. Vi tjener ikke noget på det, så det er ikke fordi, vi sælger derfra eller får promotion af det, men det er en super fed dag. Ja. Jamen, jeg tror, at vi er ved at være noget af det, vi har lovet. Vi vil bruge tid, så vi vil egentlig ikke gøre så meget mere herfra, men bare sige tak, fordi I så med, og vi håber, I er blevet lidt inspireret, og vi har prikket lidt på maven, nogle af jer måske, og hvis det er spændende for jer, så tager I fat i os. Så må I alle sammen bare have en dejlig dag. Tak for nu. Tak for nu.